Hej og godmorgen, eller formiddag. Kan I høre mig? Ja. Ja, det lyder godt. Tiki Lorenzi, og velkommen til et interessant møde om ungegruppen i Grønland. NEET-gruppen bliver den også kaldt. Jeg hedder Lene Andersen, og det er mig, der er indkaldt til mødet. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har tilmeldt jer, og fordi I vil være med til at dele nogle af de oplysninger og de ting, I ved om ungegruppen her i Grønland. Det er rigtig vigtigt for mig. Skal jeg se her. Ja, som sagt, så hedder jeg Lene Andersen, og jeg arbejder i AGRUT i Nuuk, Grønlands nationale vejledningsenhed. Og det vil jeg fortælle jer lidt mere om lidt. Og med mig på møde har jeg vores tolk, Malu Holm. Og Malu, vil du sige lidt? Ja, hej. Ja, det er spændende møde. Jeg glæder mig til at høre og måske tolke noget af det. Dejligt. Jeg har også journalist med på mødet, Martine Lind Krabs. Vil du sige noget, Martine? Ja, hej alle sammen. Jeg har fået til opgave at skrive en lille artikel omkring det her netværk generelt, og så følge med i, hvad der sker her under det her møde i dag. Og den artikel, den skal publiceres på Nordisk Råds NLL hjemmeside. Ja, så jeg kommer til at lytte godt med, og det kan også godt være, at jeg kommer til at citere fra, hvad der bliver sagt på mødet i dag. Ja, og så har jeg mødet bliver optaget, og det skal lægges ud på AGRUTs hjemmeside og en YouTube-kanal, sådan at folk kan gå til mødet, hvis de har lyst. Også at jeg kan gå tilbage og kigge på, hvad der bliver sagt. Jeg har en dagsorden. Ja, velkommen og tak, fordi I vil deltage. Så har jeg sådan en lille, jeg håber, jeg kan få det til at virke. Hvem er I? Så vil jeg introducere det projekt, jeg arbejder i, om ungegruppen i Grønland, og også en lille smule om AGRUT og Nordisk Netværk for Livslang Læring. Så har jeg fået Bolette Hammeken til at holde et oplæg om ungegruppen her i Grønland. Og jeg har fået Jimmy Hymøller til at holde et oplæg om et projekt NUIGI, som han arbejder i og har gjort i flere år. Det vil han fortælle noget om, men som prøver at hjælpe nogle udsatte unge med at komme i uddannelse og arbejde. Og derefter har jeg sat sådan en workshop op, hvor jeg gerne vil have jer til at snakke sammen i nogle mindre grupper og skrive noget ned om de erfaringer, I har med ungegruppen. Og så er der afslutning til sidst og videre forløb, og det er sådan, at Nordisk Netværk for Livslang Læring, de gerne vil have, at der skal være nogen fra både Grønland, Åland og Færøerne, som det her projekt er, som vil være med i et videre samarbejde. Så det fortæller jeg om senere. Malu, vil du fortælle, hvad der står i dagsordenen også? Yes, ultimikko oqaluuserissassat qanno inuusuttut inersammanaqulaartu qanno undskyld. Det kan noget. Jeg går helt til uddannelse og komme i arbejde. Qanno iliniaqqinnissaminnu sulinissaminnu kayumersarsinnaarium kayumersarneqarsinnaanersut siullermi tikilluaritsi ta kikkuunersugut amai kikkuugut projektimu projekti oqaluuserissoorsunaanersu kikkuugu aqqut NLL niitsillu suleqatigalui suliassa Bolette Hammeken niittimingaaniit ungemuulgruppen аллерсарнеқарсимаво нуикимингаани Jimmy Hymøller
аама аллерсарнақарсималлуни кигусиннерусук workshop бими патлатсикку группиккаарлуссулиссааси та нафатаатигу fællesopsamling атаатимооққилаарлу таққану qanu tullissaaqqanu qanu ingertariaqqissanersusi oqilluuserissaraqsi Ren. Så først så kunne jeg rigtig godt tænke mig at vide, hvem der er med på mødet, eller i hvert fald, hvor I kommer fra, og hvad I tænker om den her unge gruppe, NEET-gruppen. Og det I skal gøre, det er, at I skal tage jeres mobiltelefon og scanne QR-koden. Så skal vi se, om det virker. Jeg er lidt spændt på, om det virker. Så skal jeg lige prøve at dele noget andet. Ja. Forsvandt den? Ja. Jeg gør det lige igen. Sådan. Er den på igen? Ja. Godt. Super. Det er bare fordi, at jeg skal lige ind på en anden side, så var jeg lige lidt hurtig. Jeg kan dele. Altså, jeg sidder på via min mobiltelefon, så jeg er svært ved at scanne den der IQ. Så kan du ikke gøre det. Det kan være, du kan se det, når jeg deler den nu. Jeg prøver lige. Kan I ikke se sådan en... Skal vi se, om jeg kan... Kan I se sådan en side? Ja, det kan jeg se, nogen har gjort i hvert fald. Var det dig, Jimmy, der ikke kunne komme på? Ja, men altså, jeg sidder i Nyborg lige nu inde på en tankstation. Okay. Ellers så kan du måske dele linket i chatten, så kan man klikke på det link, hvis man ikke kan scanne QR-koden. Det kan jeg lige prøve. Så nu har jeg lagt et link op i chatten, så ved jeg ikke, var det dig, Jimmy, om du kan tage det der? Jeg kan det prøve. Det, som er spændende for mig, er jo, at der er, at I kommer alle steder, eller mange forskellige steder fra i Grønland. Det er jo super vigtigt, og at man ligesom får nogle perspektiver fra også det nordlige og det sydlige Grønland. Jeg ved ikke, om der er nogen med fra øst, men ellers så kan jeg jo se på billedet nu, at I ligger spredt alle sammen. Det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt. Kan I alle sammen også se Grønlandskortet? Ja. Super. Det kan jeg i hvert fald se. Så dejligt. Har I alle fået svaret? Mere eller mindre. Så har jeg nemlig et spørgsmål mere i den her, som kommer Jeg har nu. ikke svaret. Det er Heidi. Jeg har ikke svaret, fordi det går lidt langsomt. Godt, så venter vi lige lidt. Det er heller ikke, fordi vi har sådan sindssygt travlt. Den har jeg så lukket. Hej, jeg vil gerne spørge om noget. Skal vi trykke den supplet? Supplet? Ja. Okay. Så var I dukket I op, gjorde I ikke det? Vi venter. Den kører rundt. Den siger, at den venter på, at Som der bliver
At der Jamen, det er bliver fordi, jeg har et skiftet flight. Ja, det er fordi, jeg har et spørgsmål mere til jer, så det kommer jeg med nu. Sådan her. Og der skulle der dukke en op ved jer, hvor I ligesom har 3 muligheder. Eller I kan skrive 3 ord eller 3 sætninger, som I synes, det I oplever, eller det I kan beskriver ungegruppen bedst. Kan man også skrive på grønlandsk, eller hvad? Ja, det må man gerne, fordi så kan Malou oversætte for os. Det vigtigste for mig i det her er at få sådan en masse ord eller input for, hvad er det, man sådan umiddelbart tænker om ungegruppen i Grønland. Og så er det så fint, hvis det er på grønlandsk eller på dansk. Så jeg sidder og kigger på det efterfølgende, så kan jeg få nogen til at oversætte. Så skal vi se, om der dukker noget op. Kunne du komme på nu, Jimmy? Jeg kan ikke høre dig. Jeg prøvede via chatten. Okay. Kan du se i siden på telefonen? Ja. I den der, hvilken ord beskriver bedst NEETs unge målgrupper, så er der 3, som Ja, så kan du kan skrive 1, 2 eller 3 ord, som du synes bedst beskriver ungegruppen. Og så når du har gjort det, skal du trykke på Submit. Skulle der gerne komme ordene op på fælles siden. Måske vil du forklare det på grønlandsk, Malou. Oqaati pingasut NEETs unge målgruppe pillugu аллассинаагути pingasуусариақингилла Аллассиннаанан ууминалаарпуа налерсалаарам кануиллигисиссалла. Nå, okay. Аллаффисса pingasунуингиннами Унакуи таамаалла имаатто. Иммакуккуллун тоорсигама. има исиккоқарпо Тастануинакуу. Aperida umaqall. Okay, kuanuippun. Okay. Lene, han kunne ikke lige finde dem, men de var kommet frem nu. De der spørgsmål. Det var godt. Eller, Dejligt. Malou, hvad betyder akrodisi uhlu anek? Det betyder noget med vejviser eller vejleder. Akrodisi uhlu anek, hvad hedder det? Måske vellykket vejledning. En positiv vejledning. God vejledning. Ja. God vejledning. Ja. Ja. Aperidaarsana. Ukutaaku pingasu Arsaataakkunani аллассасугут. Ja, das oqaatsin pingasun allassinnaausi. Uku sammisat tungatillu ilisqanu eqqaqqana. Qanu oqaasissaqarfiinerlugu oqaasinguillusi. Pingasuuseriaqanngilla. Ataasinner ayumilla. Vejledning eqqarsaatigalugu. Sure. Under NEETs unge målgruppe eqqarsaatigalugu qanu qantaasaqpaat qanu oqaasilertarusunnerissi.
Imaduni so idi samna tiginnarai. So ilisinne. Og nu kom der rigtig mange her til sidst. Jeg kigger bare på ordene nu og tænker, at der er, og den vipper sig hele tiden, men utrolig mange spændende ting, som jeg jo også tænker, noget med en sammensat gruppe, står der livssituationer, at de er i måske i svære livssituationer. Så står der noget med, at det gode vejledning skal være på de unges præmisser. Mange kulturer. De står ofte alene, men også, at vi skal have de unge i centrum, og der skal være noget forebyggelse. Når jeg ser det, så tænker jeg, mange kulturer, er der nogen, der vil prøve at sætte ord på, er det sådan forskellige kulturer i Grønland, eller det med, at der kommer folk andre steder fra herop også? Kan I høre mig? Ja. Det var mig, der skrev mange kulturer. Det er, jeg tænker i sådan en vejledning funktion, at man selv i Grønland har vi jo mange kulturer fra hvilken by vi kommer fra, om vi kommer fra nord eller syd, flytter by, når vi skal studere. Så hvad er det egentlig, vi kommer fra? Plus at vi så også har det sproglige, og vi kan være, at vi har danske, færøske, engelske lærere, vi møder. Og der er også den her kultur, at måske forstår mine forældre ikke, hvad det er at være studerende. Jeg står alene i den rolle, jeg er i som studerende, eller vælger at tage en uddannelse. Så hvem forstår mig egentlig? Og det der, jeg har skrevet det her med mange kulturer, men også det her med, at man ofte står alene. Så når man går til en vejledning, går man med en forhåbning om, at der er nogen, der ved noget om uddannelse her. Jeg kan spørge, hvordan gør jeg det her bedst ud fra den, jeg er? Og så er det virkelig vigtigt, at man bliver lyttet til, at det ikke er sådan lidt, hvad kommer du med i dag, lille ven-agtigt? Fordi det kan være så enormt vigtigt, når du går til en vejledning, du føler dig mødt og forstået. Ja. Tak. Også som vejleder snakker man måske med mange på en dag, men dem, der kommer til vejledning, de har måske været spændt på mødet i en hel uge, inden de dukker op. Så det er meget vigtigt. Men er der andre, der har nogle kommentarer til alle de ord, der er kommet op? Ellers så var der en kommentar? Så kommer jeg til at bruge dem i forhold til noget af mit videre arbejde. Tak skal I have. Jeg ser, om jeg kan. Den her. Ja, jeg vil fortælle en lille smule om AGRUT, Grønlands Nationale Vejledningsenhed, hvor jeg er ansat. I 2013 blev AGRUT etableret, og det var fordi der var en Atsiadut-lov om uddannelse og erhvervsvejledning, hvor der stod, at der skal gratis tilbydes alle borgere målrettet og kvalificeret vejledning om uddannelse og erhverv. Jeg ved ikke, om du oversætter lidt undervejs, Malou? Jo, det kan jeg godt. Bare lidt essensen af det. Ja, Lena Elisabeth Akko Misudishovo 2013 med Akko Petersen Raksimabo. Agering
Pilarsinneqarsimagu inuusuttuaqqa akaranngitsumi aqqutissiunneqartarniassammat. Ja. Der stod også, at vejledningen skal især målrettes unge. Det er blevet ændret i nyere lovgivning, hvor man siger, at det skal være også for voksne. Så står der, at vejledningen skal bidrage til, at der ikke kommer så meget frafald, eller man vælger om i uddannelserne. Og så skal det støtte det enkelte i at være bedre til selv at finde ud af noget om uddannelse. Og så stod der til sidst, at for at sørge for det her, så kunne Naalakkersuisut oprette et vejledningscenter. Og det er så Akrut. Skal jeg oversætte? Ja, i hvert fald bare lige det vigtigste måske. Inuusuttuaq ааллартеққарма инуусуттуаққану qanutaaspan инуусуттуаққат пиллуги пилерсиннеқаққаарсимау кися уллумик аллангортиннеқарсимаву инерсимасу аама акеқингитсуми аққутиссиуннеқартассасу таамаама массаккут инерсимасут инуусуттуллу тамарми акерангитсуми аққутиссиуннеқарсимааса. Yes. Ja, tak. Så her før sommerferien, der blev der lavet en organisationsændring, sådan at psykologhjælp og rådgivning ikke længere skulle være en del af Akrut, men de skulle ligesom separeres. Så nu er Akrut for vejledere. Det vil sige, at vi skal arbejde på at lave nogle vejledningsnetværk rundt i de forskellige kommuner eller byer. Vi har vejleder grunduddannelsen, og vejledere kan få den her grunduddannelse i vejledning. Vi har nogle netværk i det nordiske og nationalt, og så skal vi arbejde på en strategi for, hvordan skal vejledningen være i Grønland. Asanginnerani аллангуисоқарсимапа аққут аққутиссиуи кисими атулерсиннеқарлуни сукулуугит инуустуаққанули инерсиман сунуллу таарникку qantaasarpa tarniknakorsami ikiarneqarsinnaanneqanni iimmaat алламу нуутсиллугу таамааммаса аққут сукулуугиллу иммиккуулерсимаппут массаку аққу аққутиссиуисуну кисими калааллунаанни нунанилу аваннарлернииттуну пилерситааллуни кисими. Yes. Der er også lavet en uddannelsesstrategi, som skal gælde fra sidste år og så frem til 2030, hvor visionen er, at alle skal have lige adgang til uddannelse og kompetenceudvikling, og at kvaliteten af uddannelserne og kompetenceudviklingstilbudene skal være høj. Og det er jo rigtig spændende, at det skal man arbejde med, og Naalakkersuisut har prioriteret 5 hovedspor i uddannelsesstrategien. Og det ene handler om vejledning i grundskolen. Det næste handler om overgang fra grundskole til ungdomsuddannelse. Sådan der. Så er der et spor, der handler om studerende eller gymnasiestudenter, som ikke kommer videre i uddannelse efter afsluttet GUX. Så er der en 4, som jo handler om voksne mennesker, at der skal være mulighed for at blive omskolet eller skifte spor, så man kan varetage andre jobs, end dem man har haft tid til.
Og den sidste tværgående initiativer af strukturel karakter. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg tror, der er noget med, at man gerne vil have, at man skal være bedre til at arbejde sammen i forskellige sektorer. Og den kunne jeg finde oversat på Grønland, så jeg tænker, at man kan læse med på begge sprog. Og det betyder også bare, at vejledningen er prioriteret højt politisk, og som I selv skrev i alle jeres ord, utrolig vigtigt for den enkelte også, at der er god vejledning. Så det er ligesom Akuts område. Så er jeg en fjerdedel af min arbejdstid ansat i Nordisk Netværk for Livslang Læring. Og det er dem, der ligesom har sat det her projekt i gang, som er et samarbejde med Grønland, Åland og Færøerne. Og der er sådan en cirkel, jeg ved ikke, om jeg kan pege på den med min mus. Kan I se min mus? Ja, fedt. Okay, altså det er sådan, at Nordisk Ministerråd har det over en ansvar for, hvad skal der ske i det her vejledningsnetværk. Men de har fået embedsmandskomiteen til ligesom at stå for det. Og der sidder du, Bolette, er det ikke rigtigt? For arbejdsmarkedet. I netværket, der sidder der koordinatorer fra alle de nordiske lande, Danmark, Finland, Færøerne, Grønland, Island, Norge, Sverige og Åland. Og de netværk skal lave nogle, bliver delt ud i nogle mindre netværk, hvor man laver nogle projekter. Og det projekt, jeg sidder i, det er så omkring ungemålgruppen i Grønland, Færøerne og i Åland. Og man kan samarbejde med, skal jeg lige prøve at kigge på mine noter her, det kunne jeg ikke. Altså man kan samarbejde med Uddannelsesdepartementet og Departementet for Arbejdsmarkedet. Samarbejde også med mig og Jak og KTI. Og alle udenfor, som har interesse i den her gruppe, også nogle arbejdsmarkedsorganisationer. Og i forhold til NLL, så er der jo ønsker om nogle output, altså hvad kommer ud af alt det her samarbejde. Og der har de nogle forskellige ting, der kan komme ud. Pilotprojekt, rapporter, analyser, anbefalinger til politikere. Og det projekt vi er i gang med lige nu, ved ikke rigtigt, hvad der skal komme ud af det, men det kan I være med til ligesom at sætte en retning for. Ja. Og NLL har også nogle prioriteringer, som ligner det, som der var i uddannelsesstrategien. Alle i Norden skal have adgang til uddannelse af høj kvalitet fra tidlig alder, gennem hele livet, uanset baggrund. Og flere skal forbedre deres position på arbejdsmarkedet gennem efter- og videreuddannelse, samt øget brug af validering. Og validering handler også om, at man får godkendt de kompetencer, man har, som måske ikke er en reel uddannelse, men nogle andre kompetencer, man har. Så er der noget med arbejdsliv, grøn og digital omstilling og integration, indvandrere til landet. Men en ting er den med uddannelse, de mål er vigtigst. Vil du oversætte dem, Malou? Jeg kører dig. Den her side? Eller bare det med uddannelse, tror jeg, de 2 mål. Ja, ilinjarnermo aquttisoqarfimmi massakku qinnutera qinnaasaqaat Oj, jeg går helt død. Undskyld. Det gør ikke noget. Qinnutaqaanal kisia piumasaqaataallersumu kikku tamarmi simingaaneraluaraanni ilinjarnermu sulifisarsuarnermullu ikiorneqa tassasi
der qanu tunulleqqutaralu qaraluaqaanniluni aamma taakku aqqutigalugit pisinnaasat isigalugit iliniarnermu tulifisarsiornermul ikiarneqarsinnaanis. Det så? Ja. Grøn. Fra 2025 til 30 er der sat 4 projekter i gang i NLL, og det er det 4. projekt, vi arbejder med nu. Eats kompetenceudvikling og inklusion på Åland, Grønland og Færøerne. Og det projekt, der har vi et mål, altså motivere unge og unge voksne til at vælge og gennemføre en uddannelse og komme i arbejde, og bedre forudsætninger for, at vejledere kan arbejde tæt sammen på tværs af sektorerne. Eller andre ting, som I måske ved mere om, hvad er vigtigt. Ja. Jeg har nogle tal for Grønland, som er fra grønlandsk statistik. At uddannelsesniveauet i Grønland er stigende, men stadigvæk det laveste i Norden. Og at over halvdelen af arbejdsstyrken, de har ikke nogen uddannelse ud over folkeskole. Og det er i det gennemsnit i de andre nordiske lande cirka en fjerdedel. Ja. Vil du sige nogle stikord til den også, Malu? Ja. Kalasnaani paasinianermu kisittisit iliniarnermu niveau iliniartut qaffasikkiartorsimappu kisikalaasnunaanni suli appasinnarpaappu nunani avannaani tamakkerlu isigissagaanni 25-64 ukiulinnuttamarmi affaasinnerlugit iliniagaqangillat meeqqa atuarfia isigissangikkaani qaassangikkaani ta nunani avannarlernittu allat nunan allat en fjerdedel taakkua iliniagaqarsimangillat. Naalakkersuisut har også lavet en holdbarheds- og vækstplan 2023, og der har de nogle forskellige tal. Og det, som er vigtigt her, tænker jeg, at det er den gule herovre, altså at 30% af de unge mellem 16 og 25 år, de var ikke i arbejde eller i uddannelse i 2021. Og det er de nyeste tal, jeg har kunne finde omkring det, men det betyder jo også, at en rigtig stor gruppe af de unge, de er ikke i uddannelse eller beskæftigelse, og det er dem, der skal... Der er masser af initiativer i gang, det ved jeg, men det er dem, der ligesom er fokus. Vil du sige noget til det, Malu? Ja. Yes. Ukua kisittikut kalaasnun 2021 mi angutini inersip angutin 16-25 ukiulinni 30% til iliniarsimangillat suliffeqarsimanatil sulinatillu ta annertoruissuugu kisitit uku nutaayunerpaapput nassaarasimasinnaassaaya suliniutillit amerlapput kisiassulli qaffasikkami. Er der nogle spørgsmål til det her inden? Jeg har lige en hånd. Ja. Nå, det kan jeg godt se. Ja. Hej Otto. Hej. Det er så angående udlandsophold, som jeg ikke kan se, at den er med. Nej, det har du nok ret i.
Og der er jo Det er den, mange unge, som tager til udlandet for et ophold på et års tid. ja, så kan det godt være, at tallet ikke er helt retvisende. Der stod også, at ud af de 2.339 unge, var det 250 cirka, som deltager i Majorjak-forløb. Ja. Så tallet er måske ikke helt så højt. Ja, er der andre spørgsmål? Tanja? I hører mig? Ja. Okay, super. Jeg havde lige bøvl med min mikrofon her. Hvad er så den der i beskæftigelse? 42%, den er jo ret høj, tænker jeg. Betyder det så, at det er, altså når det er 16 til 25, er det så, jamen at det må jo være ufaglærte i beskæftigelse, eller hvor er vi henne? Er der undersøgelser på det? Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Jeg tror, Bolette ved noget mere om det, når hun kommer i gang, men nej, jeg ved kun, at i den gruppe, der er der 42%, der arbejder. Og jeg ved ikke, om de er ufaglærte eller faglærte. Desværre. Måske kommer Bolette ind på det om lidt. Ja, hun nikker. Er der flere spørgsmål? Nej. Så skal vi se, om jeg kan komme videre her. Så vil jeg give ordet til Bolette. Og Bolette, du siger, du kan selv svare, hvis der er spørgsmål på grønlandsk eller oversætte til grønlandsk. Jeg tænker, at det veksler, fordi jeg har det i hovedet på begge sprog, så det er fint, hvis det er UK. Det er så fint, eller i hvert fald for mig. Så det lader jeg lige. Jeg vil starte med at sige, at kan I høre mig? Ja. Unge målgruppen i Europa, det bliver defineret som unge uden arbejde og beskæftigelse. Og det er kategoriseret ud fra det her kategorier, som er korttidsledige, langtidsledige, tilbagevendende, ledighedsregistrerede, personer med handicap, omsorgspersoner, ugidelige og har andre årsager. Så det er sådan en meget fastlagt definition af, hvem unge målgruppen er. Så det er på den måde, at det finder tal. Men hvis vi kigger på vores situation med hensyn til, hvordan det står til med uddannelsesniveauet, så kan man jo se, at en stor del har gennemført uddannelser. Når man kigger på, den yngre del af arbejdsstyrken, det er, vi har en del ældre, som er ufaglærte, og som stadigvæk er en del af arbejdsstyrken. Så hvis man ser bort fra den store del af aldersintervallet 55 og så op efter, så ser det faktisk godt ud i Grønland. Vi er godt på vej op. Og tilbage til needs. Man skal huske på, at vi har en del forskellige velfærdsordninger i Europa. Og dem, der har nordisk velfærdssystem som flexicurity og Holland med, for det også er
dem, som ligesom har udviklet det her velfærdsordninger, der er meget humane. Dem, der kendetegner det her velfærdsordninger, det har meget lavere andel af unge målgruppen. Det vil sige, de lande, som sørger godt for sine borgere, er velstillet med hensyn til det her spørgsmål, hvor mange der er uden for arbejdsstyrken af den unge målgruppe, eller med aldersinterval. Nærmere kategoriseret, jeg beklager, hvis nogen var med i går, men jeg gentager lige slidesene. Nå, okay, det er en sidebemærkning. Dem, der skiller sig ud, det er klynge 4, og hvis man kigger nærmere på, hvad der er meget af, så kan man se, at det er omsorgsgivere. Omsorgsgivere, det er dem, som ulønnet passer handicappede barn eller pårørende, som er døende. Og det er fattige lande, som ikke har udviklet velfærdsordninger, som bliver nødt til at tage vare på, på hinanden, der står i den her situation. Og så hvis man kigger på klynge 5, så er der noget, der stikker ud. Det er den orange, det er så langtidsledige. Og klynge 4, det er Tjekkiet, Polen, Slovakiet, eller 5, Italien og Grækenland. Det har unge, som har været uden for arbejdsmarkedet i rigtig lang tid, og det er svært at få tilbage på arbejdsmarkedet igen. Så det har helt andre problemstillinger ude i den store verden. Apropos det, så har vi vores egne kategorier at forholde os til, når vi skal identificere, hvor det er fra. Og når man skal kigge på aldersintervallet 18 til 29, så kræver det, at man selv kan beregne tingene, fordi det bliver fordelt irrationelt. Der står 18 til 34 her, så jeg skal først beregne for at finde frem til aldersgruppen 18 til 29. Og det gør jeg ved at finde frem til folketallet mellem 25 til 34, og så finde andelen 237%, som så udgør 2,76%, som er førtidspensionister i den aldersgruppe, og så beregne ud fra det til at omfatte 18-29-årige. Og på den måde har jeg fundet frem til 113, og så plusset med aldersintervallet 18-24, så har vi 167 cirka, som er førtidspensionister. Er der nogen, der har behov for grønlandsk version? Må jeg fortsætte på dansk? Rød. Og beregningsmodellen her, altså det, som danner grundlag for, resultatet. Hvis man kigger på tendensen de seneste år, så er der ikke nogen, der kan sige, at der er flere og flere unge, som modtager førtidspension. Man kan sige i det store træk, at det er konstant. Hvis man kigger efter køn, i kønsperspektiv, så er der en anelse højere hos mænd i andelen af førtidspensionister. Der er så nogen, der også gerne vil være på arbejdsmarkedet, og som er beskæftiget af førtidspensionister.
Der er noget, der hedder beskæftigelsesvederlag. Det betyder, at uden at blive beskåret eller modregnet i førtidspension, så har de mulighed for at arbejde i 367 timer om året, som så bliver fordelt efter aftale i hvilket omfang de skal arbejde. Det vil sige, de kan aftale om, at det kommer 2 gange om ugen i så mange timer. Så er det tilknyttet arbejdsmarkedet, og så får det løn, der svarer til 25% af SAK's timeløn oven i førtidspensionen. Så der er 64 i 2020, det var det seneste tal, jeg kunne finde frem til. Skal lige se, om jeg kan... Så har vi ledighed, ungdomsledighed. Vi har sådan et standardbegreb. Normalt, når man snakker om langtidsledige, så har det været ledige over 1 år, eller sådan fra mere end 1 år. Og så hvis det er korttidsledige, så har det været ledige højst halvt år. Det kan foregå 2 gange i løbet af året, sådan 3 måneder i den første periode, og så 3 måneder i den anden periode. Så på den måde, så kan man beregne og se, eller sådan, se hvor mange der kan defineres som korttidsledige, og hvor mange der kan defineres som langtidsledige. Når man kigger på unge målgruppen, så kan man se, at de fleste det er korttidsledige, og så det færreste er langtidsledige, og der er ingen tegn på sæsonledighed. Der er samme mønster i 4 kvartaler. Så har vi unge modtagere og offentlig hjælp. Der skal gøres opmærksom på, at offentlig hjælp også dækker over barselsperiode for nogen, der har ret til orlov fra arbejde. Og så dækker det også over trangsbestemt offentlig hjælp. Det vil sige, det kan dække over mange ting, så derfor så var jeg nødt til at kigge på omfanget, så man kan se, hvor mange der rent faktisk får meget hver måned i offentlig hjælp. Så på den måde så kan man se ud fra forskellige måder at få offentlig hjælp på, kigge på omfanget og se hvor meget det udgør. Hvis vi kigger på unge målgruppen 18 til 29 årige, så er det jo det mindste beløb, og så næsten mindste beløb, der fylder mest. Og så er der den på toppen, det er 40.000 og op efter. Så der er meget for, som får offentlig hjælp. Og det kan så forklares ved, at der nok var mange, der fik barselspenge, for det. Der blev født 323 af unge målgruppen i 2024. Men vi ved også, at der er mange,
der bliver i Danmark efter endt uddannelse i Danmark. Vi kan se, at tallet stiger lidt år for år. Men vi har så interesse i arbejdsstyrken, og den del, som vi gerne får hjem, det er din cirkel. Fordi vi ved godt, at dem i aldersgruppen 18-29-årige, det nok stadigvæk er under uddannelse. Og så er det jo også en god ting, at nogen høster viden og sådan oparbejder erfaring uden for Grønland. Så det er en god ting. Men der er også potentiel arbejdsstyrke, vi bør kigge lidt mere på. Men vi ved også, at der foregår kriminalitet, og jeg har kigget på politiets årsrapporter, og så uheldigvis bare for at finde ud af, at de myndige bliver betragtet som en stor pærevælling fra 18 år op efter. Så derfor så var jeg nødsaget til at kigge på ungdomskriminalitet, og som defineres hos politiet som 18-17-årige. Men det vil så give pejlingsmærker for, hvor mange der er kriminelle eller dømte i aldersgruppen 18-29-årige. Hvis man siger, at jeg ved ikke, hvor mange der bliver dømt ud fra anmeldelser. Hvis vi siger, at halvdelen af anmeldelser fører til, at nogen blev dømt. Og det her, det svarer til to årgange, og så har vi 18-29 11 årgange, og så kan man jo sådan konkludere, at der måske er sådan lidt over 500, der er dømte og sidder inde af aldersgruppen 18-29-årige. Jeg vil helst ikke sige noget om, og jeg vil heller ikke skønne, hvor mange der kan være, der er dømte. Men man skal også huske på, at nogle af logiske forklaringer ikke kan være en del af arbejdsstyrken. Og så opsummeret, så har vi alt i alt, som kan defineres, hvor det er 15-51 herboende. Men vi har også tal på majorer, der er i gang med opkvalificering. Hvis vi lægger dem ovenpå det, så svarer det nok meget godt til det officielle tal. Men når jeg kigger på, når jeg bruger Grønlands statistik, så vælger jeg altid statsborgerskabet dansk. For det er blevet til en pærevælling på grund af det mange udefrakommende arbejdskraft, vi har. Så man skal virkelig passe på og så kigge grundigt efter datasættets grundlag, før man bruger det. Så og det kan være sådan lidt indskrænket mulighed for benyttelse af kun statsborgerne som grunddata. Så det skal man lige være opmærksom på. Så jeg vil sige i grønlandsk kontekst, når man snakker om unge målgruppen, så er de alle sammen ikke udsat, og der er også potentielle. Vi har også ressourcestærk, som er uden for Grønland. Så
det vil være rigtig godt at arbejde hen imod at få flere hjem. Fordi det har fået uddannelsesstøtte fra Grønland, mange af dem. Så. Hvis man kigger på dem, der har fået afslag sidste år, så er det 336 af dem, som er registreret med definition. Og så 223 var ikke kvalificeret, det vil sige, at det bliver nødt til at opkvalificere deres karakterer hos majoreret for eksempel. I bare aldersgruppen, så er der udover aldersgruppen, der også kan have behov for opkvalificerende karakterer. Og så har vi manglende kapacitet på på uddannelsesstedet, der er årsag. Og der er ikke defineret, hvilken kapacitet det drejer sig om. Det kan være mangel på plads eller mangel på undervisere. Så er der 521, som har afbrudt sin opstartede uddannelse siden 2024. Så der skal kigges rigtig meget på gennemførsel og gennemførselsvejledning. Hvordan man sikrer, at for eksempel dem på brancheskoler har god overgang fra teoridelen til rollen som lærling. Så til andre værktøjer, man bør kigge mere på sådan voksenpædagogik og ikke den gode gammeldags retning. Det duer ikke mere i dag. Vi har en anden tid, og så er der selvfølgelig også måske hård tone ude i branchesektorer som byggeanlæg. Man bør kigge mere på, hvordan det modtager en lærling ind. Så det er ikke kun uddannelsessteder, der bør inkluderes. Det er også virksomheder og deres modtagelse af lærlinge, der er også interessant at kigge mere på. Det var det. Så er der nogle spørgsmål? Ja. Tanja? Jeg kan ikke høre. Kan I høre mig nu? Ja. Jeg har altså lidt bøvl med min computer lige nu. Tak for oplægget. Det var rigtig, rigtig interessant også at høre de forskellige målgrupper. Inden jeg dykker ned, men er der mulighed for at få tilsendt de forskellige slides, der bliver præsenteret her ved det her workshop nu her? Det var det første spørgsmål. Og så det andet. Jeg er fuldstændig enig, at man burde, når man tænker vejledning, når man tænker de unge mennesker, eller dem, der er i gang med at uddanne sig, at jeg synes, det er fuldstændig rigtigt, at man skal tænke virksomhederne ind, fordi de er jo på skoleophold, men når de er på praktikken, så er de jo ude ved fabrikkerne, eller i hvert fald også ude ved fabrikkerne og kontorerne. De er ude ved virksomhederne, som gør, at vi er den, der har den tætte dialog. Så derfor har vi også en stor efterspørgsel på, når der er nogle fælles informationsdelinger, at man også tænker virksomhederne ind, fordi vi sidder jo også som vejledere for de elever, vi nu har inde, og det er også der, hvor erfaringerne fra skolerne og erfaringerne fra selvstyre og det, der bliver meldt ud, at vi også er mere inddraget i den del, og så også kan være med til at give de feedback, der måske mangles derude også. Så det var lige i forhold til dit sidste slides, hvor du efterspurgte lidt virksomhederne med os. Så jeg er fuldstændig enig. Spændende. Altså i forhold til dit første spørgsmål om slides,
så vil jeg gerne sende mine slides ud efter mødet, og jeg ved ikke med dig, Bolette. Det Jeg kan vil du. godt sende noget til dig. Du har jo kontaktoplysningerne, så. Ja. Otto, har du også et spørgsmål? Ja. Jeg siger det på grønlandsk, så er det bedre for mig. Ja. Jeg siger sammen på jer nok, så kommer jo sådan noget. Altså det er så ret der under sådan en masse om der går slags i mig bisavaka. Uani der går også under du op på kommunikationsluget, det man et lukker fikationsluget kisit til sit. Nu så du akkurat du akkurat så det kan gå mærke du har fjerdingerne. Ingen slags kettanere. Men så godt at jeg har dømt jeg har mine så det rigtig kanne. Apparusvarne går der man jeg sagde så meget ligesom at snakke når på mærke du har fjern akkurat så at du har to til godt ingen slags kettanere. Men så godt det går persen når jeg på at du har to til godt namatoriet der så og ringe på det. Altså det simpelthen slet ikke imellem altså det simpelthen slet ikke. Der er man så pisser jeg har du har i så fikationsluget. Det går så til så ret du på det du har sagt du har. Der er meget lidt raksen over. Kisen rammer sig på overgangsvejledning uddannelse til unigår med. Der var jo aninga se non nigo relort se vi som majoritet til min nigo relort pa kisen masakko damer inisse. Spørgsmålet gik ud på, om det kan opdeles mere kommunalt, så det kan se i hvilket omfang deres unge målgruppe udgør. Så det er teknisk muligt, så er det, at man kommunalt sådan, kigger nærmere på tallene. Men man kan også se på Grønlands statistik, at det bliver opdelt efter by. Så det er også muligt at alene kigge på nok, hvis det er det, I vil. Så. Men det er klart, hvis der skal være noget beregning i det, så er det jo så noget, vi kan tage op til arbejdsmarkedsredegørelse, hvor vi så opdeler efter kommune og by. Og det kræver bare lidt mere tid. Så. Ja. Der er vel akkurat siger sig sådan nok med at du har fundet kasser til at lukke. Så slukker godt siger det klasseringen til en klasse nu til med akkurat siger når rammer sig. Så bare der kunne være noget 14 lektioner at du har tunnet der kunne en lektion at du sagde på det at du har tunnet for måneder siden at slukke. En lektion lidt og giver der til penge sådan en akkurat siger når du sagde på. Der med teamet uudsendt jo nakattatut amiga roiruissuarput agumerisinnaangilarput taakkuatuartu tamaasa. Ja, tässä tämän uudannelse mod ilisimatitsisutissasse. Teema kan jo annatutiisa tässä me akutisiusin muodonnokassanos. Aleengersugaariarnikuupput qanoq aqutisiusiisut tiimeqassanersut sapatakunnerat. Tänä on nattosi daivarnikuuva. Ameqqassa taasarnikuuva 100% mik aqutisiusisoqassasa. Tänä on nikuuna passi tässä me fuldtidsvejleder. Agunaqarnikuungilarsuli. Ja. Ja. Allama paqusaqartuqarnerpu nuunu. Nærmest Nærmest. Ja. Er der behov for oversættelse? App.
Ja. Han tilføjer, at der er alt for få timer til vejledning om ugen, og det er allerede fastsat, hvor mange timer der skal bruges til vejledning. De kunne godt tænke sig at bruge mere tid på vejledning, men de har ingen ressourcer til det. Og så spurgte jeg ham, om det ikke er lykkedes endnu med fuldtidsvejleder. Det er der ikke. Så det er stadigvæk lærerne, der afsætter tid til vejledning. Men Bolette, er det ikke til høring i samlingen lige nu, at man vil ændre den funktion fra folkeskolevejledere, at de skal være fuldtid? Det kan Jimmy svare på. Det kan Jimmy svare på. Ja. Jo, det er den. Det er en af tingene, som man gerne vil arbejde ind og få, netop for at få styrket vejledningsindsatsen. Men det kommer jeg lidt tilbage til, når jeg holder op. Dejligt. Nu havde du spørgsmål? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor får vi dataen fra, når i forhold til hvor mange udlærte der er, faglærte der er. Det kan du finde inde på Grønlands Statistik. Jamen, hvilke data får de det på baggrund af? Det er sammenkørsler. For eksempel, det skal jo betale skat. Så alt det som der betales skat af, det kan opgøres, og der det er grunddataen, det vil Grønlands Statistik bedst, og det kan jeg ikke udtale mig om her. Nej. Jeg tænker bare, at hvis man tænker i forhold til, at vi skal blive bedre til at vejlede, og bedre til at finde de unge, som er ufaglærte, så tænker jeg, at de redskaber, vi har, jo bør være i brug 100%. Jeg er interesseret i det, fordi jeg tænker, at nu laver vi også opsøgende vejledning her hos os, som vi skal. Men det er også ud fra det der indkomstbetinget. Men hvis man nu gik ind i for eksempel IT-REC, der har man jo mulighed for at skrive, om borgeren er faglært eller ufaglært, og om det var noget, man kunne udvikle på, sådan så at man reelt får en liste med dem, der er faglært og ufaglært. Så vil du også få helt reelle tal. Det var bare sådan en tanke. Det var ikke nødvendigvis for at få et svar, men ja. Stof til eftertanke. Ja, gå ind. Og tak for input. Agitzi? Har du et spørgsmål til... Ja? Nej, ikke spørgsmål, men... Kalatis aqalaqpunga. Der var... Så... Meqatawafeningaanarpunga. Majoriaq сулеқатергиниарнериккипилуттунартиллугу соорлу ортуамақарнератуут атуартуут меқатуарфианинниккут атуариартинникуугалаорлигит икерникуугалаорлиги утеққиттартит такеққиттарнерани таава тупаттарпугут кисиан арлаати паассақартарпугут таава арлаатигут майориа итиериккеқарпоқ тауагимаанкиооқарпугут арлаатигу тааккуа паасиситиссанут тунгаасит икеқатигифеқарсинаангиллат малиннаассагут аам уу
Masakut unaimeunaqarpo kikkunnulluuni ammarnaqarsinnaangorlu taasisulisса иллерсорниарутигит тамаккунунгаа пеққутит тоққаанартумик апеққутиссааппут offentlig forum мамилу эққарторнеқарнатик Der er forespørgsel retsindnavn, så persondatalovgivning og nærmest om tekniske med oprettelsesang eller offentlige med immunrette med. Der var at bekrottisserause af sindnavn til uden. I Malern, Gotland. Ja. Og når man er til Bolette, Amerikan. Ja. BOPH. Den allaqatiittaarni kuugut suleemutungatillu. Ja. Daniel, sidste spørgsmål til Bolette. Ja, tak. Det er måske mere et spørgsmål bare ude i rummet generelt, hvor jeg er nysgerrig på, om der findes data eller undersøgelser på, hvorfor at de unge enten har så svært ved at komme ind i en uddannelse, eller gennemføre den, eller ind på et arbejdsmarked. Ved vi noget om, hvad der skal til for at motivere dem og få dem til at lykkes i det, de gerne vil kaste sig ud i? Eller mangler der data på det område? Jeg ved ikke, hvem der skal svare først, men jeg vil sige, når man kigger på unge målgruppen, så vil jeg sige, at det alle sammen er forskellige. Det er ikke alle sammen udsatte, det er ikke alle sammen traumatiseret, men der er nogen, der er traumatiseret. Der er også nogen, der har været ude for noget, som er rigtig slemt, og det har svært ved at komme over det. Så derfor så er der sådan, vi har haft nogle gode år, hvor vi har opkvalificeret en masse unge, som så er kommet videre i uddannelsessystemet nu. Men så har vi restgruppen, og så ved vi bare, at den store bølge er på vej ind. Den rammer os på et tidspunkt, så er der rigtig mange, der skal opkvalificeres igen hos majorer. Så det er sådan en ongoing process, som går i ring. Så lige pt. Så er det restgruppen, der er meget tydelig, og så er det derfor, man også gør noget i forbindelse med at prøve sådan tilrette tilbud, således at det starter med ikke-borgerlige forløb som bilagsaktivitet, som er meget pædagogisk rigtigt til målgruppen. Der er også omfattende, hvor målgruppen kan være lige fra, nogen, der har forsøgt alle muligheder, og ikke har lykkes med nogle af tilbud, uddannelsesmuligheder. Og det svarer nok derfor. Ja. Det kan være, at du bliver også svaret af Jimmy, når han kommer med sit oplæg. Så tænker jeg, vi skal prøve at sige tusind tak til dig, Bolette, og komme videre i programmet. Jeg sætter den her på igen. Så er det dig, Jimmy. Jamen, tak for det. Jeg står på en tankstation i Nyborg og står med min telefon, så det bliver sådan lidt meget håndholdt. Jeg har arbejdet med NUIGI-projektet. Det var et projekt, vi startede, da jeg var skoleleder ude i Tiklup, hvor der var en gruppe af unge, som var svære at hjælpe i forhold til vejledning. Og så prøvede vi lokalt at starte det op, fordi på det tidspunkt, så var det Birasafik i Sisimiut, der ligesom havde ansvaret for vejledning og alt det der, men det er vanskeligt eller det kan være vanskeligt at vejlede den her gruppe, fordi de er
mange af dem er meget sårbare, og nu har vi arbejdet med Nuiki-projektet her i de sidste 15 år. Vi har været jeg tror vi har haft 37 projekter rundt omkring i hele Grønland, og der møder vi mange af de her unge, sårbare mennesker, som har haft tilfældig vejledning, hvis de har haft vejledning. De virker i hvert fald meget usikre, når vi møder dem. Og når vi går ind i systemerne for at finde ud af, hvor mange der egentlig er rundt omkring, så bliver vi nogle gange overrasket over, at der faktisk ret ofte findes mange flere, end det vi egentlig troede, der var lokalt. Men det har vi så været dygtige til at gøre ved at bruge lokale netværk, typisk skolerne eller servicekontorerne lokalt, fordi de kender de unge mennesker derude. Det er svært for mig at sidde i Sisimiut, hvor jeg normalt har kontor, og vide, hvad der sker oppe i Kutlorsuaq for eksempel. Men der har vi haft det her netværk og samarbejde med de lokale skolefolk derude, og så har vi været i stand til at give opmærksomhed til de her unge mennesker. Og som Bolette siger, så de er meget forskellige. Nogle skal bare have et lille skub, andre der skal der virkelig graves dybt for at finde ud af, hvad det er, der skal til for at få dem skubbet videre i den retning. Og det er jo en proces. Det hjælper jo ikke bare, at man der er en enkelt samtale med dem, men det skal være sådan en ongoing ting. Og det er faktisk det, jeg ser som den største udfordring, det er at finde ud af, hvor mange der er, hvor de er og hvem de er. Når man så har fundet ud af det, så kan man jo begynde at finde ud af, så kan man give dem opmærksomhed. Og give dem den opmærksomhed, som er med til at flytte dem i forhold til at være i ungemålgruppen, eller flytte dem væk fra ungemålgruppen. Og der er masser af udfordringer i det. Og der har det været vores erfaring, at ved at give dem i samarbejde med skolerne, i forbindelse med Nuiki-projektet, at give dem faste rammer. Det er der, hvor vi kan se, det er der, de der er, og det er lige fra undervisning til vejledning til alt muligt andet. Der, hvor de er gode til det, der har vi en stor gruppe, der lykkedes i forhold til at komme i beskæftigelse eller i uddannelse. Det er ikke nemt, men det er heller ikke umuligt, og det er jo egentlig det, at mit indspark her vil være noget omkring, at vejledning må aldrig være tilfældig. Vi skal blive dygtigere til at strukturere det i samarbejde med hinanden, for der findes jo masser af vejledere rundt omkring, lige fra folkeskoler til brancheskoler, til Major-Erik-centre, til der er uddannet rigtig mange vejledere i Grønland. Men vi skal være dygtigere til, eller vi skal blive dygtigere til at give de unge opmærksomhed. Og gøre det igen og igen og igen og igen, fordi det er der, min erfaring er, det er der, vi flytter dem mod at blive selvforsørgende. Skatte- og velfærdskommissionen har været ude at sige, at hver gang vi flytter en fra ikke at være i beskæftigelse til at bare at arbejde som ufaglært, så sparer vi Grønland 250.000 om året per person. Så det er rigtig mange penge at spare. Men allervigtigst er de personlige og sociale ting i alt det her. At folk faktisk går ind og lykkes. At de føler sig hørt, og de føler sig... at de føler, at de er i gang med en udvikling og bliver selvforsørgende. Og det giver jo en selvtilfredsstillelse. Og det er der, vi kommer væk fra nogle af de her ærgerlige ting, der følger med unge eller folk, der ikke er i beskæftigelse. Det er der, hvor vi har meget kriminalitet. Det er der, hvor vi har den store andel af selvmord og alle de der ting, der ikke er særlig positive i et samfund. Hvis vi kan finde ud af at strukturere vores vejledning og vores kontakt med de unge eller borgere generelt, så er jeg sikker på, at vi sagtens skal løfte, fordi vi har ressourcerne. Om end de er begrænsede rundt omkring, så har vi dem. Vi skal bare have det struktureret, og så skal vi hjælpe hinanden med at hjælpe de her, eller give de her folk opmærksomhed. Det er i hvert fald erfaringen fra Nuiki-projektet,
at det er ikke umuligt. Det kan sagtens lade sig gøre. Kan du prøve at gå lidt videre i slidesene, Lene? Jeg springer altså lige lidt hurtigt i det. Ja, det er bare sådan lidt, I kan læse de her slides, hvis I vil. Jeg kan sende det til jer. Det er mere omkring baggrunden og sådan noget. Hvorfor NUIGI-projektet i hvert fald i nogen omfang lykkedes. Det er, at vi har dygtige folk omkring de unge mennesker. Altså vi har de her rammer omkring dem, som er i stand til at give dem forholdsvis faste rammer i vejledning og i undervisningen. Og så har vi mange folk, der går ind og påvirker de unge, så det er jo ikke bare én skoleleder, der sidder og underviser i NUIGI-projektet. Så får vi hjælp fra Majoriak i forhold til vejledning, så sender vi den på studierejse, og så har vi alle mulige andre folk, der også kommer ind og påvirker den. Så vores erfaring er, jo flere vi ligesom går ind og påvirker de unge, jo mere optag er der hos dem. Så er det ikke bare én skolelærer eller én vejleder, der siger et eller andet, men der er faktisk flere, der siger det samme, men måske med forskellige indgang til det. Lige nu har vi 4 projekter. Vi har 15 på hvert hold. I år er vi i Qaqqata Kommune, og vi har et hold i Qaqortoq, som jeg er i Danmark med lige nu. Så har vi et hold inde i Safanguit, og vi har et hold i Kangerlussuaq. Og så har vi lavet et samarbejde med Knud Rasmussens Højskole med de bosteder eller de bygder, der ikke har 15 unge i ungemålgruppen, men færre. Dem kan vi samle der, og så kan vi give dem muligheden for det også. Men det er jo kun 60 unge. Der er jo mange, mange flere rundt omkring. Men det er det, NUIGI-projektet kan gøre pt. Det er, at vi kan give opmærksomhed til 60 unge, som af en eller anden grund er havnet der, hvor de er havnet. Og der er mange veje til uddannelse, der er NUIGI bare en af dem. Og vi er jo meget afhængige af samarbejdspartnere rundt omkring for at lykkes i det her. Men man kan sige, at målet må være, at NUIGI-projektet skal ikke lukkes, men i hvert fald, at vi skal have færre og færre. Fordi man kan sige, hvis vejledningen og skolegangen i folkeskolen lykkes, så burde de unge, eller i hvert fald langt de fleste unge, være parat til at vælge retning, når de er færdige i 9. eller 10. klasse. Men det er ikke tilfældet lige nu, men det er så det, vi skal arbejde på at blive dygtigere til. Skal jeg skifte slide? Ja, skifte bare. En gang til. Ja, altså, og det er jo igen det, jeg nævnte før omkring det der med, at det er tværfagligt. Vi kan ikke selv løse det her. Vi er nødt til at arbejde på tværs af departementer, på tværs af kommuner, i kommunerne osv. Også omkring uddannelsesinstitutioner osv. Det her er for eksempel nogle af de ting, der er med til at gøre dem parate til at søge videre efterfølgende, fordi man kan sige, at vi har været ude og spørge uddannelsesinstitutioner og erhvervsliv omkring, hvad er det, de ønsker, at de unge skal kunne, når de kommer ind til dem. Og hvis de unge kan finde ud af det her, så klarer de sig som regel ret godt. Så vi har fokus på nogle faktorer omkring faste rammer. Og det gælder lige for dem, der underviser dem, til dem, der giver vejledning til alle os andre, der er omkring dem. Og så ser det ud til, at hvis vi er flere, der synes, det er godt, så er det ligesom om, at så bliver det også acceptabelt for den unge, som selvom de har haft det svært og alt muligt andet, så kan de jo sagtens, fordi vi har alle sammen ressourcer hver især. Også selvom man har haft en hård barndom eller et eller andet, så har de jo stadigvæk masser af ressourcer. Det er jo det, vi skal ind og se på, hvad der kan lade sig gøre, og ikke se så meget på, hvad der ikke kan lade sig gøre, fordi det giver ikke så meget energi. Kan du køre videre til den næste? Ja, det er sådan lidt omkring NUIGI-projektet lige nu. Vi har de projekter, vi kører ude i de mindre bygder, og så har vi oprettet det med Knud Rasmussens Højskole.
Og så vil vi faktisk gerne prøve at se, om vi kan gå den anden vej, fordi man kan sige, NUIGI-projektet er jo et brandslukningsprojekt. Det er jo der, hvor det er gået galt, hvor man kan sige, at den unge ikke er kommet videre og havnet i Gangamut eller i Safangut, eller hvor de er havnet. Men der kunne vi godt tænke os at gå den anden vej, faktisk ned i folkeskoleområdet, måske i daginstitutionsområdet, og se, hvordan kan vi hjælpe hinanden med at blive dygtige til at undgå, at de unge ender i den der unge målgruppe. Og det igen, at det der vejledning er usædvanligt vigtigt, at den sker, og kvaliteten af den vejledning så bliver så god som overhovedet muligt, og at man er sikker på, at alle de elever, der har krav på vejledning, faktisk får den vejledning lige fra 6. klasse til 7. klasse til 8. klasse, 9. klasse osv., og at man er i stand til at intensivere den i samarbejde med forældre, i samarbejde med klasselærer og hvad der ellers er, i samarbejde med virksomheder. Fordi så kan vi meget mere end de tal, som Lene har vist, og også nogle af de tal, som Bolette har vist. Og det tror vi på, det giver noget stolthed rundt omkring. Det er det, vi skal have frem, fordi vi kan godt. Vi skal bare have de rigtige metoder. Kan du køre videre? Ja, det er så bare lidt omkring status omkring det der med det økonomiske i NUIGI-projektet. Jeg kan faktisk fortælle jer, at vi kører projektet ind i Gangaltusvag i år, og der har vi en institution med nogle kriminelle unge, og dem har vi faktisk prøvet. Vi prøver at tage dem med i NUIGI-projektet, altså i samarbejde med folkeskolen derinde. Og det ville jo være fantastisk, hvis vi i samarbejde kunne være med til at løfte nogle unge, som har haft det rigtig, rigtig svært, eller i hvert fald komme ud på en skæv løbebane. Men alle unge er forskellige, og de skal gribes an forskelligt. Men først og fremmest, så skal de have opmærksomhed, og vi er nødt til at finde dem. For ellers er det svært. Jeg kan fortælle jer, at vi lavede en undersøgelse, eller vi lavede et projekt nede i Sydgrønland, hvor vi spurgte omkring ungemålgruppen i den her by, og vi havde fået noget data fra folkeskolen igennem de sidste 3 år. Så vi vidste, at ud fra de tal, vi har fået derfra, så måtte ungemålgruppen være ret stor. Og der bad vi så vejlederen på Majoriercenteret om at se, hvor mange han havde i ungemålgruppen, eller hvad han troede, der var i ungemålgruppen. Og der kom han frem med 21, det var det, han kunne finde i. Det var så i IT-REG. Og så sagde han, det kan ikke passe det. Der må være flere, eller der burde være flere. Så tog vi CPR-registret, eller folkeregistret, eller han tog folkeregistret, og så gik han dem igennem, altså fra 16 til 29 år, der var der 256 i den her by. Og så fandt vi ud af, at der var, altså unge målgruppen var over 50. Og så var det jo ikke 21, som han troede, var dem, han skulle give opmærksomhed, fordi det var dem, der har fået offentlig hjælp. Men gruppen faktisk er større, og der er den her, der er nogle mørketal, som vi skal være opmærksomme på. Og igen, altså hvis vi ikke ved, at de er der, så er de jo svære at give opmærksomhed. Så det er i hvert fald en udfordring, vi står overfor, det er at blive dygtigere til at finde dem, og finde ud af, hvem de er, og hvor de er. Og så kan vi så sætte ind med alle mulige tværfaglige indsatser, og især vejledning, som bliver systematiseret og struktureret. Det tror jeg vil gøre en stor forskel. Yes, vil du skifte videre? Yes. Måske. Faktisk det er afslutningen. Ja. Det handler bare om, jeg tror det var dig, der sagde det, Lene, det handler om, at vi giver alle borgere mulighed for at udnytte deres potentiale, så er det ligegyldigt, om de bor i Dovredomit, eller i Ringerbut, eller i Siorapadu. Det var egentlig bare lige mit oplæg fra en tankstation på Fyn. Tusind tak, Jimmy. Mega spændende. Jeg er helt enig i det, du siger med, at der skal noget struktur på vejledning. Og at, nu sagde du, hvis folkeskolevejlederne er gode nok, så får vi de her unge, som du sidder med. Og så tænker jeg, at jeg har siddet som vejleder både folkeskole og gymnasie, at nogle gange skal de også have en modenhed til at ligesom komme i gang med deres projekter. Så jeg tror, at
Jeg tror, du vil have arbejdet lang tid fremad, selvom at folkeskolelærerne er mega gode til at vejlede. Ja. Det Det er jo bare der, hvor vi skal blive dygtige til at hjælpe hinanden, fordi det handler jo også meget om faktisk for involverede forældre, for det kan vi også se, hvis de bliver involveret, så ser det ud til, at der er mere lydhørhed blandt de unge, og for involveret erhvervsliv og alt det der. Ja. Jamen, det skal vi arbejde på. Det er godt, vi er sidder her og snakker så. Er der spørgsmål til Jimmy? Helst lidt kort, fordi jeg vil rigtig gerne have til at fortælle om jeres erfaring også i noget gruppe. Ja. Susanne har et spørgsmål. Ja, Susanne fra Nanuqtarik. Hej. Jeg har en lille spørgsmål angående Nuuqqiq. Jeg ved, at der foregik undervisning i Atluitupa for nogle år siden. Meget vellykket projekt. Men de seneste år har vi oplevet, at dem fra bygderne i nærheden af os i kommunen Kujalleq, som vi har prøvet at få dem til at tage FR-uddannelse i Nanuqtalik og bo på kollegier samtidig. Men det lykkes ikke altid, så jeg vil bare spørge om der bliver gentaget hjælp af undervisning fra Nuuqqiq ude i bygderne, eller skal vi fremsende dem til for eksempel Knud Rasmussens højskole eller den nærmeste by. Men det vi har af erfaring er, at der er mange, der ikke er parate til at bo på kollegiet. Og det er dem, vi har problemer med. Fordi lige så snart det starter, så tager det hjem igen. Og jeg har svært ved at håndtere dem, fordi jeg kan jo ikke tvinge dem til at være i Nanuqtalik, eller i Qaqortoq, eller i Narsaq. Hvad gør jeg? Jamen, den er svær. Det er jo noget, vi ser rundt omkring, at det er vanskeligt at vejlede på afstand. Og det er også svært at få dem ind, hvis det kræver noget forarbejde, tror jeg, eller i forhold til at få folk ind på, eller gøre dem parate til at komme ind, for det er jo det handler om, fordi der er jo en kultur på sådan et kollegie, og det der med at flytte til et andet sted, at det ikke bare ender i fest, og i at de bare stikker af hjemme igen. Det er, jeg ved faktisk, højskolen oppe i Sisimiut har jo de samme udfordringer med, de får jo masser af unge mennesker ind, og det har de sikkert også ude på brancheskolerne, de får unge mennesker ind rundt omkring fra. De fleste kan heldigvis godt finde ud af det, men der er også mange, der har store udfordringer. I forhold til Nuuqqiq-projekter i Kujalleq, så har vi den udfordring, at jeres bygder de er ret små, så vi har ikke... Vi har været i kontakt med Atluitupa de seneste par år. Jeg tror ikke, de har 15 unge derude. Men det kræver også, at de har en stærk skole, for ellers så, hvis vi ikke har nogle stærke voksne omkring dem, så bliver det svært. Det er i hvert fald vores erfaring. Tak. Otto, et kort spørgsmål, Ja. please. Meget godt spørgsmål. Jeg ved ikke, om jeg kan forkorte det. Jeg vil lige spørge, alle kommuner har jo skolekonsulenter, håber jeg. Og jeg håber, at skolekonsulenterne kan arbejde med specifikke målgrupper for at få vejledning til blomstre op i alle kommuner. For eksempel, vi mangler forebyggende målgruppe for de unge her i Nuuk. Og måske generelt i kommunal som så. Vi har jo mange unge med forskellige problemer, som kunne have taget en uddannelse, men som for eksempel lander uden uddannelse eller noget af en beskæftigelse. Det er det specifikke målgruppe, vi mangler her i, måske i det hele taget i Grønland.
Hvordan kan altså, det? Ja, der skal i hvert fald skrues på nogle knapper, og jeg ved jo selvfølgelig ikke lige, hvordan man skruer på alle knapper, men det er jo det, vi skal finde ud af at blive dygtigere til. Det skal vi arbejde på hver dag, fordi ting ændrer sig, så skal der justeres igen. Men jeg tænker, at alle, uanset hvor de sidder henne, bør blive enige om, at ungemålgruppen, den skal vi, eller de unge har brug for at få noget hjælp og noget opmærksomhed. Og så længe vi kan blive enige om det, så tror jeg, så når vi ret langt. Ja. Lagge, du havde et spørgsmål, du frafaldt. Det er Sonja fra Handelsskolen nu. Jeg er meget enig i med det ting, der blev fremlagt. Også dit projekt, Jimmy. Det var virkelig godt, det med etikok. Jeg synes, jeg har hørt den før. Vi har også de samme udfordringer, som Susanne lige fortalte. For eksempel får vi en del fra Østgrønland. Næsten alle frafalder opkvalificeringsdelen på Flex. Og man tænker, det nytter jo ikke noget, at vi sender dem til et stort by, og det klarer lige 2 måneder, og så vil de hjem igen. Der burde gøres en særlig initiativ til at gøre noget i deres hjemby. Jeg ved godt, der er majorier, men du efterlyser samarbejdere, som kan løfte det her med. Jeg tror, det vil være rigtig godt at lave et netværk, hvor flere af brancheskoler og majorier og folkeskolen sætter sig sammen og fortæller om, hvad er det for nogle udfordringer, vi møder. Selvom det er jo rigtig gode initiativer, der bliver snakket om, men der skal også nogle kræfter bagved, der kan løfte op. Tak. Jeg går lige videre. Anja, har du et kort spørgsmål eller kommentar? Ja, det går egentlig også i hånd med det, Lagge, hun siger her, og som Jimmy også i deres projekt, det her med at støtte de unge der, hvor de er. Og det var også lidt det her, hvor jeg skrev med mange kulturer og står alene. Altså noget af det, synes jeg erfaret her fra Royal Greenland med vores studerende, det er, at de også går igennem en form for identitetskrise, når de starter en uddannelse, fordi de finder ud af det her med, at jeg står alene, jeg skal motivere mig selv til at komme op om morgenen, der er nogle krav til mig i forhold til at levere opgaver, men måske også at være lærling eller praktikant, elev i en virksomhed, der også stiller krav til mig. Jeg har mine egne forventninger. Men det er også som om, at der dukker nogle spøgelser op fra fortiden, når de begynder, og når de måske flytter, og pludselig står med sig selv i en by, på et kollegie, skal klare alting selv. Har jeg været udsat for overgreb? Har jeg mistet nogle børn? Er jeg blevet skilt? Er jeg alenemor til 3? Altså, jeg oplever, at der er rigtig meget personligt, og det er ikke fordi, at jeg bebrejder dem, eller ikke anerkender dem. Men hvor meget plads er der så til at være studerende og tage en uddannelse, når du lige pludselig bliver revet væk fra dit fundament? Det kan godt være, at det var usundt, og nu vælger du at være mønsterbryder. Du vil tage en uddannelse, du flytter til en anden by, men det kan være mega grænseoverskridende, selvom det måske er et giftigt miljø, eller minus opbakning, du flytter derfra. Så jeg mener det her med, at hvordan får vi skabt et trygt miljø, hvor jeg kan sige, at jeg har det svært. Lige nu, så kan jeg ikke overskue at lave min opgave eller gå i skole. Altså, hvordan kan det gå hånd i hånd, at du udvikler dig som menneske, samtidig med, at du skal tage en uddannelse? Giver det mening for jer? Jeg synes, det er lidt svært at forklare, men vi oplever i hvert fald i Royal Greenland, at det er jo ikke fordi, de ikke vil, men de står bare lige pludselig med noget i deres liv, hvor de skal forholde sig til, hvad kommer jeg fra? Hvem er jeg? Jeg tænker, det giver rigtig god mening. Tak, Anja. Jeg vil lade jer diskutere videre ude i nogle små grupper, hvor jeg har stillet nogle spørgsmål til jer. Tusind tak for oplægget, Jimmy. Mega spændende. Ja, det er godt. Det kan godt.
Okay, jeg har lavet sådan et gruppearbejde, hvor jeg bliver sendt ud i nogle små breakout rooms og kan prøve at diskutere nogle spørgsmål, som jeg har skrevet herover. Nu har jeg faktisk lavet den på grønlandsk også. Det kommer, når jeg kommer ind i den. Men der står, beskriv jeres gode erfaringer og initiativer. Noget med udfordringerne, I har mødt. Og noget af det har vi jo allerede talt om. Men også, hvilke tiltag har NEET-gruppen brug for? Og hvad har man som vejleder brug for? Så hvis I kan scanne den her QR-kode, eller følge linket, jeg vil prøve at lægge ind i de her grupper også, som jeg har til her. Skal jeg lige se, om jeg kan. Har I taget billeder? Er I kommet ind til den her Padlet-gruppe? Eller siden? Fedt. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan dele jer op i nogen. Det blev jo lidt kortere tid i grupperne, end jeg havde regnet med, fordi jeg synes, at det var så spændende, men der var også bare så mange gode spørgsmål indimellem. Så der er jo ikke blevet svaret på alle de spørgsmål. Det vil være en kæmpe hjælp for mig, hvis I gider at bruge lidt tid på det på et eller andet tidspunkt, måske i løbet af i dag. Fordi jeg skal bruge spørgsmålet fremadrettet. Men jeg har også lovet, at mødet var slut kl. 12, så det blev jeg også nødt til at holde. Jeg skal lige se. Kan I se mit PowerPoint nu? Ja. I det her NLL-projekt med Åland, Grønland og Færøerne, der har jeg brug for, at der er et par stykker, 2, 3, 4 personer, som har lyst til at være med i et videre samarbejde om det her målgruppe. Og det indebærer, at man skal være med på et online-møde igen den 4. december, hvor folk fra Færøerne og Åland også er med. Og så vil der i løbet af de næste 2 år, hvor projektet kører, være nogle fysiske møder, hvor man skal holde et møde her i Grønland, et i Færøerne og et i Åland. Og helt præcist, hvad det skal indeholde, det ved jeg ikke endnu, fordi lige nu er vi i gang med at høre folk, hvad sker der rundt omkring i de forskellige lande. Så hvis man er interesseret i at være med til det, så kan I sende en mail til mig, og så finder jeg ud af, hvor mange der egentlig er interesseret, og hvor mange der skal bruges. Jeg kunne også høre på alle spørgsmålene, at det er jo virkelig et emne, der optager mange, og som er rigtig spændende. Så det kan godt være, at der er flere, der vil være med i det her. Jeg skal lige se, hvor jeg er. Ja. Så er det jo... jeg håber, I vil udfylde nogle flere af de spørgsmål omkring jeres tanker om NEET-gruppen, som jeg kan bruge noget med data. Og ellers vil jeg sige tusind tak, Grøa Rosuak. Fordi... Var det rigtigt sagt? Fordi I ville være med og bruge 2 timer på det her spændende projekt. Jeg sender også ud til jer de slides, vi har brugt i dag. Så tusind tak. Ja. Kan man nøjes med at skrive en mail til dig om de punkter, de 4 punkter, vi snakkede om? Fordi jeg er ikke så god til at skrive taste på min mobil. Jeg kan bedre taste ind på min computer. Er det okay med det? Ja, i hvert fald. Og inden på computeren kan du også komme til det, men ja, det må du meget gerne. Ja, yes. Er der andre spørgsmål på falderebet? Og jeg ved ikke, om Heidi sender for vores gruppe. Det var det, hun sagde. Ja, det kan jeg godt. Det skal jeg nok gøre. Det vil jeg godt. Tak. Så kan jeg sende... Jeg kan sende linksene ud, og jeg kan sende også linket til den der Padlet, så I kan se, hvad hinanden har skrevet. Hvis man har nogle spørgsmål, så kan man blive hængende lidt, og ellers så er det... Tusind tak for nu. Og jeg bliver hængende indtil der ikke er flere, der spørger om noget. Må jeg lige spørge? Ja.
Du sagde, at der var mulighed for at tilmelde sig et eller andet, hvis man var interesseret. Det kan du vel forhåbentlig uddybe til dem, der skulle være nysgerrige på det. Fordi det er jo også, hvad er midlerne, og er det noget, man får støtte til, eller det er virksomheden selv, der skal betale, eller... Altså, man får ikke løn til det, men man får betalt rejsen til Nuuk og til Åland og til Færøerne. Men om I får løn for de timer, I bruger til mødet, det vil jeg gerne undersøge. Det ved jeg faktisk ikke. Eller om det er noget, ens virksomhed skal sige, at man må godt bruge 2 timer på et møde den 4.12. Det skal jeg lige undersøge. Ja. Og så skal jeg lige det er jo mere de der fysiske møder. Ja, præcis. Altså man får i hvert fald betalt rejsen, men om man får løn, det tror jeg ikke. Men det skal undersøge. Jeg har også lige et spørgsmål angående det der med, hvem der er interesseret. Kan vi få en deadline på det? Fordi jeg har min studievejleder og karrierevejleder er her ikke nu. Og jeg vil meget gerne sende det videre til dem. Og hvis det er interesseret, så kunne det være ret med deadline på, hvornår man senest skal have indsendt navne på interesserede, der vil deltage i det projekt. Ja, jeg har ikke lige nogen dato nu, men vi har den, hvad med den om en uge? Ja. Så den 17. i 10. Yes. Brian. Det sender jeg ud til jer også sammen med PowerPointsene. Er der flere spørgsmål? Jeg siger tak for nu. Tak for nu, Otto. Lagi, kinama apariveo. Sonja. Sonja. Du er Sonja. Rojanak. Tak for nu. Det var nogle spændende emner. Det kunne tage en hel dag. Helt vildt spændende. Jeg var så glad for, at I kom, og der var så mange, der spurgte og var interesserede. Det er mega spændende. Og der sker så mange ting i Grønland. Nu var det lige Jimmy med Nuiki, men der er rigtig mange andre projekter også. Mind Your Own Business. Det skulle jeg lige tænke. Ja, og som Bolette sagde, hvad hedder det, Pilavit skoler. Ja, de laver sådan nogle Pilavit som samarbejder. Hvad siger du? Pilavit samarbejder med Majrujak, og ja, meget spændende også. Jeg synes også, det var ret som virksomhed, at man havde mulighed for at være med, fordi selvom vi er en virksomhed, så har vi jo noget med de unge mennesker at gøre, og vi har jo også en stor rolle i den daglige motivation og også inspiration fra de vejledergrupper, der er, som Otto også sagde så fint, at man har jo brug for, og så også Jimmy sagde, man har jo brug for, at vejledere får tid, og man dygtiggør sig, og man også har et synligt samarbejde, så man ikke føler, at når man kommer på praktik i en virksomhed, så slipper man al skolen. Ja. Det er bare nødvendigt med den der tætte dialog, og vi også er klædt på til den viden og de ændringer og den udvikling, der er derude. Så derfor er jeg meget, meget taknemmelig for, at jeg fik mulighed for at være med. Jeg havde jo skrevet lidt med jer, så det har været rigtig spændende og godt. Det er jeg glad for at høre. Fedt. Yes. Jeg siger også mange tak for mødet. Tusind tak for mødet. Dagos. Dagos. Bye. Tak for mødet. Tak for mødet. Det var godt at se jer. Håber, der bliver lignende møde igen. Ja, jamen altså, det kan vi jo gøre i vejlederregi. Og hvor sidder I henne? Handskolen. Greenland Business School. Ja, jamen, hvis I synes det, så kunne det være mega spændende. Ja. Det er altid godt at møde andre.
Det er godt. Ja, men det tænker jeg også. Jeg har været lidt spændt på, fordi det var lidt svært sådan i første omgang at få folk til at melde til. Så jeg var rigtig glad for, at der kom så mange. Og når du siger det der, så skal vi jo bare prøve at sætte noget i gang igen med flere møder. Det bliver Tak godt. for i dag. Perfekt. Super. Tak for i dag. Tak for i dag. Bye. Mange tak. Bye bye.